fra, og så plejer jeg gerne at spørge, når du dør, hvor skal du så hen? Ja. Fordi vores sjæl lever videre. Og så siger de, mange af dem, de siger, jamen, jeg skal da i himlen, fordi jeg har været et godt menneske. Ja. Men man så siger, okay, så det skal du, og det betyder, at du har taget imod Jesus, og at du har adgangsbilletten i orden. Ja. Nej, det ved de sådan set ikke rigtigt, om de har. Nej. Men så siger man altså, ifølge Bibelen, så skal du tage imod Jesus, for ellers så vil Gud ikke have noget med dig at gøre. Ellers er det ligesom at banke på til Michael Laudrups dør, og så siger og han lukker døren op og spørger, hvad vil du? Jamen, jeg vil ind og bo hos dig. Jeg kender dig jo ikke, siger Michael Laudrup. du kan da ikke komme ind her. Nej. Og det samme vil Gud sige til dig, hvis ikke, at du kender ham eller hans søn. Ja,